som kan glæde sig over sit første mål i Herning-trøjen. Tillykke med den, Christian Mietz. Tusind tak. Og vel også tillykke til jer med en stærk første periode, men var det så også det her til aften? Ja, det er åbenbart. Vi har nogle chancer her til sidst, og tom mål, men de var lidt givet. Vi slipper, vi stopper med at spille desværre. Jeg sagde imellem, eller efter første periode, at vi skal blive ved med at spille. Det gjorde vi desværre ikke. Ja, sådan er det i sport nogle gange. Var det simpelthen for komfortabelt for jer her efter de første 20 og 4-0? Det er det jo. 4-0 er jo komfortabel føring. Men man skal jo, der er jo 40 minutter tilbage. Der er næsten en hel kamp. Altså, der kan jo ske alt. Og hvordan var det for dig så, Christian, at sætte den her første Herning-kasse? Fantastisk. Altså, hele den her dag, den har været super fed. Vi har haft Hernings borgmester hernede i dag og hils på os og ønsker os tillykke med Final Four og vinde i dag og næsten fuldt hus. Det er fandme fedt at se. Og min familie og venner, det er super godt. Det kan ikke være bedre sådan en fredag aften. Og Christian, jeg skal bare lige høre dig til sidst. Mandag aften, Herning mod Aalborg. Altså, hvad tænker du om det, der er ventet der? En forsmag på en god playoff-serie, det tror jeg helt sikkert. Tænker du, at de er sultne, de der nordjyder i basketball sidste weekend? De kommer ud stenhårdt, det ved vi. Men en kamp ad gangen, nu vandt vi i dag, så må vi fokusere på den på mandag. Det lyder fornuftigt. Tillykke med første scoring, tillykke med sejren her, Christian Mietz. Tusind tak.